Velkommen til Clayby. Mit navn er Morten, og jeg er en af stifterne bag platformen. Kort fortalt har jeg rejst landet rundt de sidste 3 år og hjulpet mange af de største tegnestuer, kreative bureauer og designvirksomheder med at implementere AI. I den forbindelse har jeg fået lidt indsigt i, hvordan man rent faktisk bruger AI kommercielt, og også hvilke udfordringer der har været med at få det implementeret i virksomhederne. I takt med, at de her modeller er blevet mere potente, har vi så udviklet vores egen platform og gjort det meget, meget enkelt, så I kan se, at vi har blandt andet mulighed for at redigere et billede, men hvor den forstår konteksten. Så nu kan jeg for eksempel skifte landskab til Island. Jeg kan bede den om at lave et exploded view af arkitekturen. Jeg kan bede den om at skifte facadebeklædning til træ, og så videre og så videre. Så vi kan ligesom nu gå ind og arbejde konkret med et billede, uden at den ændrer alt andet i billedet, end det vi faktisk er interesseret i. Det vi også har gjort, det er, at vi har lagt nogle forskellige modeller under kølehjelmen. I kan se her, der har vi skiftet til et Islands landskab. I det her tilfælde har jeg aktiveret Pro Mode. Lige nu bruger vi Nano Banana Pro til den funktion. Men det kunne de så vel skifte om et halvt år, når der kommer en bedre model. Så det vi gør, det er, at vi altså konstant tester de nyeste og bedste modeller på markedet, og så vælger vi ud fra, hvor vi kan få kommercielle rettigheder til billederne, og hvor vi ligesom er sikre på, at vores brugers data ikke bliver brugt til at træne AI tilbage. Så det vil sige, når du sidder og putter billeder ind i modellen her, så bliver de altså hos dig, rettighederne bliver hos dig, og du får også ophavsret til det, du skaber på platformen, så du faktisk kan bruge det kommercielt. Vi har lavet nogle forskellige AI-workflows. Hvis jeg for eksempel gerne vil ændre lyset på den her, jeg lige har lavet her, så kan jeg gå herind. I kan se, der er lavet nogle forskellige presets, så nu kan jeg begynde at arbejde med forskellige lyssætninger på billedet. Og det kan jo ofte være en brugbar funktion, hvis man for eksempel skal strømligne noget, men det kan også være, at man bare gerne vil skabe en bedre integration af nogle elementer i et billede, så kan man gå ind og sætte stemningen ved at skrue på lyset. Under overfladen på alle de her prompts, der ligger nogle prompts, som vi har siddet og fintunet til formålet, så man altså kan sætte den rigtige stemning, uden at skulle sidde og lave en masse prompt engineering. Og en af de ting, vi arbejder meget med, det er at komme væk fra hele begrebet prompt engineering. Så der har vi for eksempel udviklet sådan nogle her flows, hvor man kan skabe konsistens omkring sine produkter. Så lad os sige, at vi tager, nu skal vi se her, lad os sige, at vi tager denne her IM-stol. Når jeg trækker den ind her, så kan jeg generere vinkler på den. Så det vi har maskinen til at gøre her, det er at gå ind og analysere på billedet, og nu laver den 4 views herunder et close-up af produktet. Når vi er på afstand af produktet, så kan det nogle gange være svært for maskinen at forstå overfladerne, blandt andet i tekstiler og andre små detaljer som materialemøder. Men det løser vi ved at få lavet 4 forskellige views, inden vi begynder at sætte produktet i kontekst, hvilket er med til at øge konsistensen og kvaliteten i outputtet. Man kan også gøre det selv, hvis man har produktbilleder fra forskellige vinkler. Det er vigtigt, at den ikke ser forkert ud. Jamen, så kan du også lægge flere billeder ind. Nu kan jeg så se, at denne her er ganske respektabel. I kan se, at vi har fået et fint close-up. Vi har fået for et isometrisk perspektiv. Vi har fået for siden og lidt for fronten. Så nu tager vi det her billede, og så kan vi ellers begynde at beskrive, at den står på en kornmark, eller i en lejlighed med udsigt over Aarhus Havn, højt til loftet, stort vindue, orange, jeg kan sige, at den står i, og jeg kan sådan set sætte den ind i en hvilken som helst kontekst herfra. Og her, der har vi så ikke formået at få den ud i en kornmark, så det er jo skønt, når man skal lave en demo. Men lad os prøve at se, hvad de andre kommer med her.
Og her der vil jeg så typisk sige, okay, jeg gjorde det måske lidt for enkelt, så det kan være, hvis jeg lige prøver at skrue lidt på knapperne, at den bedre forstår, hvad jeg mener. Her har vi sat den ind med udsigt over Aarhus Havn. Vi kan så se, at den har lige fabuleret lidt i forhold til placeringen af Aros, hvor jeg jo også ofte holder kurser, men ikke desto mindre så er topologien et amalgam af Aarhus som et billede. Så den har trods alt forstået byens karakteristika. Man vil så nok, hvis man skulle udkomme med det her, lige danse elegant udenom det her billede. Her der har vi også gjort det nemt, at man altid lige kan gå ind og redigere i sine billeder. Så nu kan vi for eksempel sige, fjern byen, så udsigten kun er over havet. Så man kan ret hurtigt sådan gå ind og korrigere i billederne. Nu vil jeg lige åbne en ny fane, så vi kan komme tilbage og se på vores resultater her. Så her der har vi sagt, at der skal være højt til loftet, stort vindue, så får vi de her udkast. Vi kunne også definere farverne på væggen og så videre. Jeg kan også begynde at designe ind i de her rum nu, hvis jeg har lyst. Og her der er jeg så inde at sige, at der også lige skal være et orange gardin, hvilket jo tilføjer en rigtig fin karakter til rummet. I kan se, at produktet er perfekt integreret. Her der er vi oppe i en penthouse i Tokyo. Her der har vi bare bedt den om at lave det i et studie. Og her der lykkedes det så at lave det i en kornmark, fordi vi skrev på en kornmark, og her in a cornfield. Så når man så har lavet et billede, man er tilfreds med, så kan man jo arbejde videre med det på forskellige måder. Man kan tage det ind og opskalere det. Man kan også tage det ind og lægge det på en mockup, hvis man skal bruge det til en præsentation, og det lige skal se lidt lækkert ud over for kunden. Så nu kan vi for eksempel tage denne her og forestille os, hvordan ville det se ud, hvis det var i et magasin. Så her der har vi lavet et arkiv over mockups. I har fuld rettighed til at bruge de her billeder. Det er alle sammen nogle, som er genereret på platformen, men under genereret, som jeg også kommer til at vise. Og så vælger man ellers bare her. Jeg plejer typisk at split-teste mellem Pro og den almindelige. Det man skal være opmærksom på med Pro, det er, at det koster 2 billeder, hver gang man laver et billede, fordi den model, der ligger under kølerhjelmen, det er den bedste model på markedet, men den er selvfølgelig også lidt dyrere, og det tager også typisk lidt længere tid at generere, men til gengæld så øger den sandsynligheden for, at man rammer ind for målskiven hurtigere. Og her der kan I se, der har vi så fået lagt over på vores mockup. Ganske fin integration. Mens den anden ligger og kører her, så kan vi også prøve at sætte det på en udendørs reklame. Så det kunne være, at vi vil sætte den på en togstation, så sætter vi den her. Her der er den så gakket lidt ud på Pro, men igen, man skal se AI som en iterativ proces. Det er også derfor, jeg godt kan lide at split-teste. Her der lykkes det, her der lykkes det ikke. Og typisk vil jeg sætte gang i lidt forskellige. Vi har lavet det således, at processerne ligger stadig at køre, selvom du skifter mellem forskellige faner, så man kan altså sætte gang i flere ting af gangen, uden at det behøver at være det store problem. Men lad os prøve at se, hvad den får lavet her, og imens så kan jeg jo prøve at gå ind i kombinere billeder, som er en af mine personlige favoritter, fordi man kan tale mellem billeder. Så vi kan for eksempel tage, lad os sige, lad os prøve at se her. Lad os tage og sige, vi sætter denne her stol ind i det her rum. Og her der har jeg lagt et kvadratisk billede ind, men jeg vil gerne have det i portrætformat, så jeg går lige ind i mine indstillinger, og så vil jeg sætte formatet til portræt. Og her der kan jeg også vælge, hvis jeg gerne vil have en større batch-størrelse eksempelvis, så siger jeg udskift stolen i, så trykker jeg her, /2, med stolen fra 1. Sender den afsted, laver en split-test. Det her det vil jeg ikke anbefale, at man bruger så mange billeder for at lave et billede normalvis, men til en demonstration kan det være fint nok, eller hvis man bare har travlt og gerne vil ramme hurtigere ind for målskiven. Nu kan I se her, der har vi fået sat vores billede fra før på en mockup, og her på en anden mockup, og så videre og så videre. Her der er den så zoomet lidt for meget ind, kan jeg se, og her der har den heller ikke rigtig forstået det. Men den virker altså mange gange. Der hvor det nogle gange kan give lidt udfordringer, det er når det er et billede af et rum, fordi at det er et rum, der skal sættes ind i et andet rum, og det kan maskinen nogle gange godt blive lidt forvirret over.
Vi har også en funktion, hvor man kan tage et foto og omdanne til en skitse, så nu kan jeg for eksempel tage vores arkitektur fra før, og lad os sige, at jeg egentlig har det her klar til min bygherre, men jeg vil ikke vise dem for meget for tidligt. Så kan jeg lave det om til en akvarel, jeg kan lave rene linjer på den, jeg kan prøve at lave det om til en opstald, sender lidt forskellige afsted, ser hvad der bliver godt. Her der kan vi se perfekt integration af Papier-stolen, og den har egentlig bare udskiftet, og prøv at se hvor simpel den her prompt er. Tidligere der skulle man sidde og lave en kæmpe lang ordsalat, tage det frem og tilbage mellem Photoshop og gennemgå en masse processer for at få en realistisk integration af produkter, og nu kan vi gøre det forholdsvis enkelt, som I kan se her. Men lad os prøve at se herover. Nu har vi omdannet det her til en akvarel. Den kunne man bruge i sin præsentation, hvis man ikke var interesseret i at tale for meget om detaljer på et givet tidspunkt. Man kunne også lægge den ind som rene linjer. Man kan også lave det om til en akvarel. Og igen, der ligger nogle prompts under overfladen, der ligesom er fintunet her, og det gør det jo bare brugeroplevelsen meget mere gnidningsfri. En af de ting, jeg personligt er mest begejstret omkring, det er den her arkitektoniske rendering. Men det er også fordi, jeg ved, hvor mange penge tegnestuer plejer at bruge på at lave arkitektoniske renderinger. Så her der kan vi egentlig bare tage et screenshot eller eksportere et billede fra vores 3D-model. Det der så sker, når man lægger det ind, det er, at vi har en AI, der analyserer billedets indhold, hvorfra jeg nu kan gå ind og udfylde, hvad der er på de forskellige områder af billedet. Så lad os sige, at taget det er sink, og den bliver lige finzonet her, og det her, det siger vi bare er træ, vinduer, gulv, terrasse og udendørs. Ja, vi er så på plantage, og så trykker vi indsend. Her der bruger den de to stærkeste modeller under overfladen. Man får et varieret output, det er sandsynligheden for, at en af dem rammer inden for målskiven, men man skal altså ikke forvente på det her stadie, at man får noget, der er 100% af vejen, og det er derfor, der er en fase mere her, som hedder redigering. Så det vil sige, at jeg tager den, der kommer tættest inden for målskiven her, og så vil jeg tage den videre og redigere den, gå ind og fintune det. Her kan jeg også skifte årstiden, jeg kan tilføje mennesker, jeg kan tilføje beplantning, jeg kan gå ind og lave specifikke ændringer. Nu var der så ikke nogen af dem her, der er helt ramt inden for målskiven, så jeg vil generere nogle nye billeder. Det kan også være, at jeg skal prøve at gå tilbage. Nu ser vi lige, om den lykkes her i andet hug, og korrigere lidt i min prompt. Den virker ret godt, når man er lidt mere præcis, end jeg måske var her. Nu er der også en demonstration, så det går lidt stærkt, og jeg skal også koncentrere mig om at tale, mens jeg sender ting afsted. Men nøglen, det er altså at fortælle, hvad er det, vi gerne vil have, og hvordan vil vi gerne have det. Og her, der guider vi jo processen med et workflow, som har været under udvikling længe. Den lykkes så stadig ikke, så er det, jeg vil tage den et skridt tilbage her. Og nu prøver jeg egentlig bare at sende den her afsted uden nogen form for beskrivelse, fordi vi har allerede en AI, der har analyseret billedets indhold, så jeg har på fornemmelsen, at den nogenlunde kan forstå det. Og så ser vi, hvad den kommer tilbage med, fordi i næste fase, når jeg skal til at redigere den, så kan jeg altid gå ind og skrue på nogle knapper der i forhold til at ændre miljøet, ændre forskellige overflader i skitsen osv. Og det tager altså op til 2 minutter at generere de her billeder, fordi vi som sagt bruger nogle af de stærkeste modeller, der ligger under overfladen. Så mens den lige kører, så kan jeg jo lige prøve at vise jer her. Nu skal vi se. Vi har prøvet at være så transparente som muligt omkring forbruget i de forskellige flows. Det skal så siges, at når jeg nu er i gang med at lave flere generationer på denne her, så ender mit forbrug nok højere oppe end de her 8-22 billeder. Til gengæld så plejer den normalt at koste 20-30.000 at få taget en rå model og få den lavet om til fotorealisme af eksterne, og det tager typisk også flere uger. Nu synes jeg egentlig, at denne her er ganske fin til et udgangspunkt, så den klikker jeg på her. Så siger jeg udskift miljø til Asserbo plantage, tilføj dansk familie, der leger i haven med deres hund, naturligt lys. Og her der kan vi så også gå ind og skrue på forskellige knapper i forhold til mængden af output, vi får. Det kan også være, at vi gerne vil have ud i forskellige formater.
Så kan man markere nogle forskellige formater her, sende afsted. Og igen, så ser vi, hvad der kommer tættest inden for målskiven. Hvis der er en af dem, der ikke er helt tæt på, men næsten er der, jamen så kan jeg gå ind og redigere lidt videre i det her flow. Ikke? Så vi har egentlig gjort det meget, meget simpelt her. Produktkonsistens kan bruges med alle typer produkter, så det kan være alt fra en spisebordstol til en sæbe, til en sofa, you name it. Og her der kan vi se, nu har vi så fået dem ind i Asserbo Plantage, og de leger med hunden, og alle er glade. Og kvaliteten i denne her rendering, som I kan se, er ekstremt høj. Altså det her, det er sådan noget tegnestuer, plejer at betale de der 20-30.000 for, og her der har vi siddet og lavet det ved at have et forbrug på måske 20 billeder på Clayby. Vi har også fået den ud i forskellige formater her. En af dem, der har så ændret lidt i form på billedet. Og så har vi egentlig lidt forskellige at vælge mellem. Nu synes jeg egentlig, at denne her, den er sådan ganske fin. Så kan jeg tage den videre til opskalering. Og så kan jeg starte en opskalering. Det her, det tager lidt længere tid, så det vil jeg ikke gøre lige nu. Men pointen det er, at du har alle de steps, der er nødvendige for at tage en helt grov model og gøre den fotorealistisk. Så den kan jeg varmt anbefale. Det kræver et betalt abonnement selvfølgelig, men der er mange af de her funktioner, som man kan teste gratis, når man opretter sig. Vi kan også gå ind og tage et produkt og sætte det i miljø her. Det er hvis det skal være sådan meget præcist. Så lad os sige, at vi gerne vil... Ja, vi kan lige prøve i virkeligheden at generere et rum først. Ikke? Generere, der bruger vi en anden model, som er en model, der har høj prompt adherency, det vil sige, at den faktisk laver det, man beder om. Samtidig er den meget æstetisk, så den kan godt lave skandinavisk æstetik. Så nu prøver vi bare at beskrive et rum her og generere noget uden at bruge billeder som referencer og uden at skrive in the style of. Alle de her referencer, dem vil vi gerne væk fra. Vi vil gerne derover, hvor du kan lave noget æstetisk i skandinavisk æstetik, som er on brand, uden at du skal ind og tage materiale fra andre. Og på den måde, så kan vi respektere hinandens rettigheder, men også beskytte vores egne rettigheder. Så nu prøver jeg at beskrive et rum her. Sender et par stykker afsted for at få lidt at vælge mellem. Og I kan se, at jeg beskriver egentlig bare helt enkelt, hvad vil jeg gerne se, og hvordan vil jeg gerne se det. Jeg vil gerne se et minimalistisk stålinteriør med spejle på væggene. Der skal være højt til loftet, hvide gardiner, ovenlys. Og det vi får ud, det er nogle ret komplekse billeder, som jeg tænker kunne være interessante at teste op mod i forhold til at integrere nogle produkter i de her miljøer. Så lad os prøve at tage denne her eksempelvis. Nu kan vi så gå ind i AI Workflows, vi kan gå ind i produkt i miljø. Læg mærke til, at jeg altid giver billederne hjerter, det gør det nemmere for mig at finde dem. Så trykker jeg lige over på favoritter, vælger min favorit her. Nu kan vi tage et produkt, lad os prøve at tage limestolen, trækker den over her. Og det den gør nu, det er, at den frit skraber baggrunden. Så klikker jeg videre her, og nu kan jeg så sætte den og skalere den. Så klikker jeg videre her, trykker integrer produkt i miljø. Herfra vil der igen blive kaldt 2 af de stærkeste modeller på markedet. Det vil sige, at det tager også lige lidt tid for den at lave integrationen. Men det I vil opleve, det er, at den typisk laver en perfekt integration, selv i så komplekst et rum her, hvor vi har spejle på den ene side, og vi har nogle stålplader på den anden side, med forskruede refleksioner, vi har diffus lys, vi har ovenlys, vi har et betongulv, som også har en let refleksion i sig. Så det er altså et virkelig kompliceret billede at lave en produktintegration i. Og det der er fordelen ved at bruge det her flow, nu kan I prøve at se her, den har lavet noget nær perfekt integration, men der mangler lige en refleksion måske af stolen.
Så der kan vi tage den ind i rediger, så kan vi sige og så kan man ellers gå ind og beskrive, hvad der skal ske her i billedet. Jeg vil også kunne gå ind og beskrive, at gardinet skulle være en anden farve. Jeg vil også kunne tage den ind i AI Workflows, ændre lyssætningen. Nu ser vi her. Og vi laver bare lidt forskellige split-test her. Nu skal vi se. Her der har vi så fået en refleksion af stolen i spejlet. Og vi har også en fin refleksion her. Så der er mange muligheder for at kombinere tingene på kryds og tværs, men det hele det starter ligesom med at finde nogle gode ingredienser, inden man begynder at lave sin ret og vurdere, hvad er det, jeg gerne vil lave. Og herfra så kan man så bruge platformen til at lave det. Vi kan også skabe en karakter, så vi kan sige midt 30'erne, lyserødt jakkesæt, cowboyhat, hvid baggrund. Så laver vi en karakter, så kan vi også lige teste vores karakterkonsistens. Så I kan se her, der har vi skiftet lyset i billedet, fået nogle sådan ret dramatiske lyssætninger. Det er ikke fordi det behøver at være så dramatisk, men altså denne her vil jeg da sige er ret elegant, og der får man også bare sådan følelsen af, hvor stor en betydning lyssætning egentlig har. Og det er noget af det, jeg selv virkelig har været imponeret over, hvor potente de her værktøjer er blevet i forhold til at kunne skifte lyset i et billede. Men nu har vi en karakter her, som vi gerne vil prøve at gøre konsistent. Så går vi ind i AI Workflows, vi vælger karakterkonsistens, går ind på favoritter, vælger ham, så genererer vi nogle vinkler. Det der sker her, det er det samme som der gjorde med produkterne, at nu får vi et grid med 4 views af vores karakter, hvorfra vi begynder at kunne sætte ham i forskellige kontekster. Og det er jo super brugbart, hvis man for eksempel skal lave et storyboard, eller man laver en kampagne, hvor man har brug for en konsistent karakter. Så mulighederne er altså mange her, jeg vender lige tilbage til den, men kort fortalt, så kan man opskalere sine billeder, altså løfte kvaliteten på dem, så de bliver højere opløsning. Man kan tage dårlige billeder og omdanne dem til perfekte packshots. Man kan tage sine billeder og integrere dem på mockups. Vi kan skifte lys. Man kan også fjerne baggrund. Man kan indsætte produkter i miljøer. Det her det kræver, at der er en match mellem vinklen på ens produkt og det miljø, man integrerer det i. Til gengæld så kan man styre skalaen på det og den præcise placering af, hvor det skal stå i rummet. Og der kan man også sætte flere produkter ind. Nu satte vi kun et produkt ind før, men man kan faktisk tilføje flere, hvis man har lyst. Man kan skifte materialer på sine ting. Den tror jeg ikke, vi fik testet, men det kan vi lynhurtigt gøre her. Så nu tager vi for eksempel stolen og trækker den ind her, så har vi nogle presets, man kan bruge. Vi kan skifte til stål, glas, egetræ, marmor. Vi kan vælge, om det skal være med Pro Mode slået til eller uden. Og hvis det ikke er slået til, jamen, så er det jo bare et billede af et billede, men hvis den er slået til, så er et billede 2 billeder. Så her der har vi bedt den om at lave det stål. Det var den allerede i forvejen, men heroppe har den altså lavet den om til glas. Og den her kan være ret fin, hvis man for eksempel har nogle produkter, hvor man vil teste dem i nye materialiteter, inden man sætter dem i produktion. Og man kan også selv beskrive, hvad for et materiale det skal laves i. Så der er mange muligheder her, men det er også i høj grad lavet for at inspirere jer til, hvordan kan I bruge platformen. Fordi alle de her ting er jo også noget, I kan gøre inden I redigerer, kombinerer og genererer billeder. Men nu har vi vores karakter her, og så kan vi sige, at han løber fra en mand i et hotdog-kostyme på Nørrebro, København. Vi kan sige, at han danser på toppen af et tag i New York, fisker fra en kutter i Øresund, og så videre og så videre. Og det der så sker nu, det er, at vi får vores karakter her, som den har et grid på, så den kan bedre forstå ham og derved tage ham ud i nye sammenhænge.
i de scener, vi beskriver. Og læg mærke til, gennem de her demonstrationer, der har jeg ikke lavet nogen prompts, der har været længere end en enkelt linje. Så man kan faktisk holde det meget, meget simpelt nu. Man skal bare være kort og præcis i sine formuleringer og sørge for at arbejde med nogle gode billeder. Så typisk der vil I jo tage jeres egne produkter, sætte dem ind i produktkonsistens, eller ind i kombinere, eller ind i generere. Og her der kan I se, han bliver ligesom jagtet af en mand i et hotdog-kostyme. Her danser han på taget i New York, og her der er han ude på en fiskekutter ved Øresund. Så der er mange muligheder i platformen, men mest af alt så handler det jo bare om at lege og eksperimentere. Jo mere man bruger det, jo bedre en føling får man med, hvad der virker. Som sagt, så er der kommercielle rettigheder på alt, hvad I laver i platformen. Vi træner ikke nogen AI's på de billeder, I lægger ind, og det gør de udbydere, vi samarbejder med, heller ikke herunder Google og Flux og Reef osv. Så I er altså sikre på, at I har rettigheder til det, I laver, så frem I selvfølgelig ikke krænker andres ophavsret i processen. Og der handler det jo bare om at bruge sin sunde fornuft, brug materiale, I selv har rettighederne til, og så brug jeres egne idéer. Det er der, hvor magien opstår. Så jeg håber, I vil prøve at give det et skud. Prøv at lege lidt med det. Der er ikke noget på spil. Der er ikke nogen, der kan se, hvad I laver. Så bare eksperimenter. Og når I har fået en god fornemmelse for det, så vil jeg også gerne garantere, at I ret hurtigt får noget ud, som er kommercielt brugbart. Så tusind tak for at kigge med. Jeg håber, at I vil få glæde af platformen, og skriv endelig, hvis I har noget feedback eller input eller spørgsmål. Vi er altid åbne for en god dialog omkring, hvordan platformen kan forbedres, og vil altid meget gerne hjælpe så vidt muligt.